I er jo landet i en EndoTalk, og det er I fordi, at det her er jo vores nye koncept, som vi startede op for 3 uger siden. Dengang var det Bettina og jeg, der havde en live, og i dag er det så egentlig meningen, jeg skal have Julie med, hvis jeg kan få hende med live. Så det må vi lige forsøge. Det er sådan, at det er jo 20 minutter hver anden tredje uge. Vi har nogle forskellige emner. Vores hovedemne i dag, det er hormonspiral og brystkræft. Der kom et nyt studie, som viste, at der var en øget risiko for at få brystkræft, hvis det var, man havde en hormonspiral. Det er sådan med den her hormonspiral, at man har fundet ud af, at der er en lille øget risiko for, at nogle kvinder vil udvikle brystkræft i forhold til at have en hormonspiral. Det er det, studiet overordnet viser. Og når vi så er en patientforening, så skal vi jo selvfølgelig blande os i den debat. Og det, der er nok allervigtigst at sige, er, at vi er jo super kede af, at vi egentlig ikke har en medicin for endometriose. En decideret behandling. Vi vil gerne have noget, der gjorde os raske selvfølgelig. Men hvis man ikke kunne få det, så vil vi næstbedst gerne have noget medicin, som et eller andet sted kunne dæmpe vores sygdom eller få den til at gå væk. Det findes ikke i øjeblikket, og det er der simpelthen ikke forsket nok i til, at det findes. Så lige nu bruger vi det næstbedste, kan man sige, det er, at vi bruger et symptommiddel. Det vil sige, at nogen bruger p-piller uden pauser, nogen bruger en hormonspiral, og nogen bruger minipiller. Det er sådan de mest gængse. Men de her piller, de indeholder, eller hormonspiral indeholder jo ikke noget, hvad skal man sige, virkestof som sådan, men de kan alle sammen trylle. For nogen, så kan de trylle vores cyklus, vores menstruation væk, og på den måde kan man ligesom få endometriosen til at sove. Den kan i hvert fald blive dæmpet, så den for rigtig, rigtig mange ikke har så store daglige konsekvenser med symptomer. Der er nogen, der ikke tåler de her hormonpræparater. Og vi har som forening ikke nogen holdning til, om det er godt eller skidt. Vi ved bare, at det er den eneste mulighed, og det er en rigtig god mulighed for mange. Og så er der nogen, der må fravælge, fordi symptomerne, eller bivirkningerne hedder det, bliver simpelthen for store i forhold til den gavn, man har af medicinen. Og sådan er det ved alt medicin, lige inden for hvad for nogle sygdomme, så handler det om, at man har en plus-minus liste, og bivirkningerne må jo helst ikke overstige det, man får ud af det. Så jer derude, I ved selv, om det er en god idé med det her for jer, eller det ikke er en god idé i forhold til de bivirkninger, I opstår, hvis det for eksempel er på psyken. Men lige den her med brystkræften, der ville det være rigtig, rigtig ærgerligt, hvis nogen af jer gik hen, nu tager man ikke lige en hormonspiral ud selv, men gik til lægen og fik den taget ud, uden at have et alternativ, kan man sige, til hvad gør man så, hvis I egentlig er okay behandlet med hormonspiralen. Og hvorfor er det så, at vi kan sige det? Fordi brystkræft er jo ikke en særlig fed sygdom at få. Det er en meget, meget træls sygdom at få. Og man kan sige, det der er, at det stadig er en meget, meget lille risiko, der er for at få brystkræft. Og når vi spørger nogen, der kan regne, der både kan forske og regne, så siger de, at for hver, nu skal jeg lige se mit tal hernede, 7.690, altså næsten 8.000, hvor man sætter en hormonspiral op, så vil der være en, der udvikler brystkræft. Mere end der ville være på en gruppe, som overhovedet ikke havde hormonspiral, eller var i den gruppe. Det er det, man kan måle sig frem til. Så det er jo en lille forstørret risiko, men det er stadig en lille risiko ud af et meget stort. Så man skal huske at tænke, hvad sker der, hvis man tager den ud? Vil det så give nogle gener for kroppen? Der kommer Julie! Julie! Ja! Jeg snakker lige videre om hormonspiralen, så tager vi igen. Hvis du klarer det, så flot. Det er godt. Det er godt, at vi har en stejl læringskurve med det her teknik. Hvad hedder det? Så man skal tænke på, hvad man udsætter kroppen for, hvis man tager hormonspiralen ud.
Jeg siger ikke, at man ikke skal tage den ud. Det er man fuldstændig, det kører for egen regning. Men jeg siger bare, at man skal have en plan, og man skal tænke sig om man skal lave plus-minus listerne. Det der nemlig også er med det her studie, det er, at hvis man kigger på alle de her kvinder, man har kigget på, så har man ikke sorteret kvinderne sådan, at målgrupperne er ens. Det vil sige, man har ikke fjernet rygning, alkohol og faktisk også BMI, som er nogle faktorer, man ved, der giver øget risiko for kræft. Og de er ikke ude af, hvad skal man sige, ligningen. Så er grupperne nu så ens, det de sammenligner? Det ved man heller ikke. Og så kan man aldrig tage et medicin, hvor der er 0 risiko. Det skal man også håbe. Husk, der vil altid være noget bivirkning på det. Men derfor ønsker vi os stadigvæk virkelig mange penge til forskning, både til endometriose og til vores behandling. Altså det er i den grad påkrævet, at vi får det. Så på den ene side, så vil vi jo gerne have dem her artikler ud at flyve, hvor farligt det er, fordi det viser også, at der er et, hvad skal man sige, der er plads til forbedring politisk set i forhold til at få noget gjort på det her område, som er et overset område i dag. Men omvendt, jer der sidder derude, der lige nu har hormonspiralen, I kan sove trygt om natten i forhold til det her lige nu, men vi skal alle sammen ønske os en anden behandling. Julie, det var noget med, at vi fik lige nogle papirer i dag eller i går omkring den der forskningspulje-reserve. Ja. Ja. Hvad var det, der stod i den? Jamen, forskningsreserven omhandler jo meget det der med, jamen, hvor meget bliver de enige om at sætte af til blandt andet forskning. Og her der kunne jeg læse, at hvilket jo er meget positivt, at der bliver sat penge af til øget forskning i kvindesygdomme, og herunder faktisk også præventionsmidler. Og jeg tænker, at det er fordi, at de gerne vil finde nogle præventionsmidler, hvor vi ikke skal leve med de her bivirkninger, som der er nogle af de her studier, der viser. Lige i henhold til det, du sagde før, altså, så har vi jo også læst, at der er en mulig risiko for øget brystkræft med de her hormonspiraler, men jeg synes også, det er vigtigt at sige, at der er altså også studier, der viser, at brug af hormonspiraler faktisk mindsker risikoen for andre former for kræft, ikke? Så som æggestokkræft og livmoderhalskræft osv. Så det skal man jo også have med ind, selvom altså, jeg ved, det er en super svær beslutning, og selvfølgelig bliver man nervøs. Sådan er det, når man hører sådan nogle ting, men så er det, man skal grave lidt dybere og finde ud af, hvad ligger der faktisk bag. Ja, helt enig på den. Jeg vil sige, at jeg har haft rigtig mange samtaler på telefonrådgivning, der har drejet sig om hormonspiralen, fordi jeg kan godt forstå, at man kan blive i tvivl. Og jeg kan ikke fortælle nogen, om det er det rigtige, eller det ikke er rigtigt at have en hormonspiral, eller til andre hormonpræparater. Men noget af det, jeg kan, det er, at jeg kan hjælpe med at lave den her plus-minus-liste, som er så vigtigt, når vi skal træffe nogle valg. Det er, at vi får lavet den rigtige plus-minus-liste, så vi ikke kommer til at se os lidt skævt på noget. Så det kan man i hvert fald, kan man sige, det er der mange, der har brugt rådgivningen til ligesom at sige, okay, så lander vi den et sted. Og der er der også rigtig mange, som har læst de her artikler, som bliver lidt trygge ved det, når de sådan får hørt, hvad det drejer sig om, kan man sige, et eller andet sted. Men vi arbejder på det. Vi pusher politikerne, vi gør, hvad vi kan, vi snakker med lærerne, vi holder os informeret, vi kigger til udlandet. Altså, det er ikke, fordi Danmark er ikke bagefter. Globalt set, så er man nogenlunde det samme sted i hele verden i forhold til behandling af endometriose, og det kan man jo nemt være, når den ligger på så lavt et stadie, kan man sige. Men det er den her behandling, vi har i Danmark, det er også den, man har alle mulige andre steder, kan man sige. Der vil sidde nogen af jer derude og tænker, jamen jeg får da noget, der hedder Soladex, eller jeg får noget, der hedder Ryrok, eller jeg får noget, der hedder noget andet. Og det er også rigtigt, der er lidt andre ting i skuffen, men det er et fortal, der skal have de andre præparater, kan man sige. Og den kan man snakke om en anden gang, men det er ikke lige nu her. Men ja, der er få andre præparater. Skal vi sige
mere om hormonspiralen. I må melde ind, hvis der er nogle spørgsmål, og ellers så går vi lige videre, fordi vi har kun 5 minutter tilbage, fordi vi skal holde de her 20 minutter. Og vi skal lige snakke om et par andre ting også. For vi har sådan har vi tænkt i hvert fald, at det er vigtigt at have sådan et, hvad har lige rørt sig de sidste 2-3 uger siden, at vi var live sidst. Og jeg tænkte sådan lige på, hvad har jeg haft i telefonrådgivningen, som var sådan spændende emner, hvor man kunne sige, det kunne måske inspirere nogen til at søge noget rådgivning eller søge nogle svar. Og jeg har faktisk snakket med en kvinde i den her uge, som lige havde fået nyt arbejde. Og i den forbindelse, så kommer hun til at tænke på, om hun egentlig skal informere om sin endometriose. Hun er lige ansat, og føler sådan lidt, hvad nu hvis de opdager det senere, men ikke, at hun så ikke har sagt noget fra starten af. Og jeg tænkte, det var egentlig, der måtte være mange, der sidder derude, som egentlig tænker det. Og det fik vi en god snak om, og nu vil jeg ikke sidde, fordi de er anonyme rådgivninger, så vil jeg ikke sidde og give svaret her, men jeg synes egentlig, spørgsmålet, der blev ringet ind, var rigtig fint at få bundet vi fik bundet en god halesløjfe på den. Så havde jeg en mor og en datter. Datteren var 16 år, ringer ind med sin mor. Mega sej datter til at sætte ord på hendes liv med endometriose og menstruationerne. Og vi fik snakket lidt om, hvad man kunne gøre, og hvor man kunne søge hjælp, når man var så ung, som man var. Men mega sejt jer derude, der enten får jeres mor til at hjælpe med at ringe, eller hvor mor siger, nu gør vi det sammen. Men det med, at I gør det sammen, det er super fint. Og jeg ved, at både mor og datter får noget ud af det. Det kan faktisk også være far og datter i den her forbindelse. Jeg havde en rigtig, rigtig svær samtale med en pige, som egentlig stod til fjernelse af livmor. Og det er sådan en stor ting i ens liv. Især hvis man måske ikke er færdig med at få børn. Hvad tænker du om det, Julie, at en læge kan foreslå, at man skulle få fjernet sit underliv, hvis man ikke er færdig med at få børn? Altså personligt så synes jeg jo, at det er et emne, man måske som læge skulle dykke i. Og jeg tænker, at det er jo ikke lige til højre benet og vælge at få fjernet sit underliv, hvis der virkelig er et ønske om at få børn. Så den vil jeg nok lige stille spørgsmålstegn ved. Ja. Vi blev også enige om, at det var et helt perfekt tidspunkt, hun lige fik den her rådgivning i. Jeg tror, hun fik nogle gode greb i skuffen til, hvad hun havde alternativer lige nu, og kunne komme godt videre. Men for mig er det bare et eksempel på, at den her telefonrådgivning, den er så vigtig, kan man sige. Og så har vi så haft rigtig mange omkring hormonspiral og brystkræft. Det er sådan, hvad der har rørt sig på, hvad skal man sige, på telefonrådgivning. Der er kommet et spørgsmål. Der er en, der spørger, nu kan jeg så ikke se, hvad navnet er, men kunne det være en idé at spørge ind til familiehistorik i forhold til brystkræft ved overvejelse om spiral? Det er faktisk sådan, at rigtig mange snakker. Jeg tror, den gode lægesamtale, jeg kan jo ikke love, at alle bliver spurgt om det, men jeg tror, i den gode læge, inden han lægger en hormonspiral, så spørger man ind til kræft i familien, kan man sige. Så hvis man er informeret om det i sin familie, så er det noget, man får en snak om, kan man sige. Og det gælder jo også p-piller. Hvis man får det, så er det faktisk også noget, lægen skal spørge ind til, fordi der kan være noget familiemæssigt, der gør, at p-piller er no-go. Og det må gælde med hormonspiralen også, men jeg kan desværre ikke sidde og love, at alle ligesom får spurgt, kan man sige. Men det er relevant, helt sikkert. Så
er der en, der skriver, at jeg har kun oplevet fordele ved at åbne om min sygdom fra starten. Det var nok i forhold til der, hvor jeg siger, at jeg har en telefonrådgivning med en helt nyopstartet i et nyt job, om man skal sige det. Og for nogen igen, så er det det rigtige at sige det, og for nogen er det ikke det rigtige at sige. Og det er sådan lidt en balancegang at finde hen til, hvad er det rigtige for netop dig, hvis det er dig, der har et issue. Og igen, plus minus listen, vi tager en snak om. Så er der en, der skriver, jeg har desværre kun oplevet lort ved at være ærlig om min tilstand på diverse jobs, og har fået at vide, at man er ustabil arbejdskraft. Og det er nemlig en af, hvad skal man sige, de frygte, man kan sidde med. Det er det her med, at hvis man er ærlig, så kan man blive dømt ude i en boks fra starten af. Og det er også derfor, at der er ikke noget svar, jeg kan give, hvad er det rigtige her. Det, der er vigtigt at sige, det er bare det der med, at det er i hvert fald noget, man kan arbejde med, og man måske godt kan få hjælp til at finde ud af, hvad er lige det rigtige i det her tilfælde. Der kunne også være nogle personer, hvor det er rigtigt i nogle jobs, men ikke i nogle andre jobs. Så er der en, der skriver, Aalborg, hvad betyder det? Aalborg Gyn venter kun på, at jeg har fået barn 1, så fjerner de resten af underlivet. Ja, og det kan også godt være, at det er det rigtige for dig, men igen, så er det den der med plus minus. Hvad er det, man skal vælge? Hvis vi lige skal nå at vende et par andre ting, vi har arbejdet lidt med, så er det jo, at vi bruger jo sindssygt meget tid på de kære politikere, og lige inden vi gik live her i dag, så Julie og jeg lige overskriften med, at nu har de så smidt en hel masse partier ud af finanslovsforhandlingerne. Hvad betyder det, Julie? Eller hvad kan det betyde for os? Nu havde jeg jo sådan håbet, at vi kunne slutte på en high. Men det er jo bestemt ikke en high. Altså tværtimod, så sidder jeg jo lidt, og det ved jeg også, du gør, Anna, og banker hovedet ned i bordet af ren og skær frustration, for vi har brugt så mange kræfter på det her, og vi vil fortsætte med det, men det er jo et kæmpe problem for os. Altså nu et af de partier, som er røget ud, er blandt andet Nye Borgerlige, som jo kom med et forslag om, at der skulle være et videnscenter for endometriose og en handlingsplan mod endometriose. Så det er et kæmpe problem for os, at de nu er ude af forhandlingerne. Vi havde også det er Liberal Alliance. Ja, Liberal Alliance. De andre er der ikke mere, men det er lige meget. Men det er jo dybt problematisk for os, også som forening, at der ikke kommer nogen penge ind til alt det der arbejde, som virkelig skal lægges. Og så kan jeg jo kun sige, at det er også derfor, at vores medlemskaber nu bliver endnu vigtigere for os. Så hvis I kender nogen derude, som kunne tænke sig at blive medlem af foreningen, så skub med endelig det sidste stykke ind på vores hjemmeside. Fordi altså, vi har faktisk aldrig nogensinde haft så meget brug for dem som nu. Det er nu, altså. Og når det så er sagt, så kæmper vi jo videre, og vi skal nok gøre alt, hvad vi kan for også at få nogle af de andre partier med på ideen og forstå vigtigheden af det her. Altså vi deltager jo i et hav af konferencer og så videre, så det er ikke fordi vi giver op, men det gav os det lige et skridt eller 10 ekstra op af den der bakke, som nogle gange er lidt stejl i forvejen. Det er lige lidt en mavepuster i dag, ikke? Prøv at se, jeg kunne skrive vores MobilePay-nummer. Er det i skærmen nu? Det er, hvis man vil give en donation. Jeg har skrevet det er spejlvendt. Er det ikke flot? Jo, du er dygtig, Anne. Fordi hvis jeg ikke skriver det spejlvendt, så ser det sådan her ud. Det duede jo ikke. Så nu ser det sådan her ud. Det er til en donation. Hvis man tænker, at det er, vi skal rykke på det. Men du har også lavet noget spændende også i den her uge. Hvad er det, du har lavet med dit headset? Ja. Dit headset. Ja, det er jo en hej. Ja, det er en hej. At for første gang, så har jeg faktisk indtalt vores årsberetning. Så den ligger nu som en podcast, man kan lytte til på vores hjemmeside. Så hvis man ikke lige orker at sætte sig ned foran skærmen og læse den i sin fulde længde, som er hen af 7 sider eller sådan noget, så kunne man jo gå en tur i skoven med nogle AirPods i ørerne og have mig med.
som gåven, og så fortæller jeg en masse om alle de ting, som der virkelig vitterligt er sket i løbet af det sidste år. Så der kan jeg kun sige god lyttelyst.